Så nu kigger vi lidt nærmere på titalslogaritmen. Det er den, der hedder log x. Og hvis vi bare tager den formelle definition først, så kan vi sige, log x, det er den omvendte funktion til 10 i x'te. Men hvad pokker betyder det? Jamen, det betyder jo, at hvis jeg først gør det ene, og så bagefter gør det andet, så ophæver de virkningen af hinanden. Det vil sige, at hvis jeg siger logaritmen til 10 i x'te, det vil sige, at jeg tager et eller andet x, og så siger jeg 10 i x'te, og så bagefter tager jeg logaritmen til det. Jamen så ophæver, fordi logaritmen og 10 i x'te er hinandens omvendte, så ophæver logaritmen og 10 i x'te, de ophæver virkningen af hinanden. Så kunne, det er lidt ulovligt at gøre, men jeg kunne bare sætte en streg over. Hvad står der så tilbage? Så står der x tilbage. Så nu fjerner jeg lige de gule streger. Så logaritmen til 10 i x'te, det er bare x. Så det er en konsekvens. Hvad hvis jeg gjorde det i omvendt rækkefølge? Jamen, den ville også gå. Jeg kunne godt tillade mig at sige 10, og så log x. Jamen, så vil 10 og logaritmen, de ophæver virkningen af hinanden, så er jeg bare tilbage i x. Altså igen, hvis jeg nu opererer med de her gule streger, som jeg ikke kan tillade mig at sætte, men nu gør jeg det bare alligevel, så går de ud med hinanden, og så står der x tilbage. Det er det, det betyder, at det er hinandens omvendt. Så det er konsekvensen. Det her betyder dog én ting, hvis vi nu lige kigger lidt nærmere på det, så her skal vi lige, det er bare lige en yderligere ting. 10 i hvad som helst, husk 10 i x'te, hvis jeg nu tegner, hvordan 10 i x'te ser ud. Så det er en eksponentiel funktion, den ser sådan her ud. Ups, den vokser mere og mere, ikke? Ja, det var ikke verdens bedste tegn. Den krydder tættere og tættere på y-aksen, når jeg går mod minus uendelig, men når jeg går mod plus uendelig, så vokser den mere og mere, kraftigere og kraftigere. Det her er 10 ekstra. 10 ekstra, den er altid større end 0. Så det vil sige, at det her, det er altid positivt. Men det betyder, at x, det står her, og det er lige med noget, der altid er positivt, altså må x også altid være positivt. Så vores logaritmefunktion er kun defineret på x'er, der er større end 0. Det er det, der er konsekvensen af det her. Så det skriver jeg lige ind. Godt nok, så logaritmen til x er kun defineret for x større end 0. Det var en sidebemærkning, det er noget, man lige skal huske på, ikke? Det vigtigste her, det er, at vi har de der relationer der. Logaritmen til 10 i x, det er lige med x, fordi logaritmen og 10 i x, det er hinandens omvendte. Og 10 opløftet til logaritmen til x, det er også lige med x, fordi 10 i x og logaritmen til x, det er hinandens omvendte. Hvis jeg først går et skridt til højre, og jeg bagefter går et skridt til venstre, så er jeg tilbage til, hvor jeg startede. Det er konsekvens. Godt.